Jamen, det er sådan en bentlismærke, jeg har fået lavet. Vi er ikke så store fan af Hydrema, der hvor jeg kom fra. Så. Ej. Det sidder bedre med den oppe bagved. Ja, det er lidt bedre. Jeg elsker bare mit arbejde. Der sker alt muligt. Det kører vi. Jeg hedder Jeppe Svendsen. Jeg kører i sådan en hjulgrav her. En Volvo EVR 150 E'er. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se dernede fra. Jeg har min lille hund her. Det er sådan en lille maskot. Og så en lille puppy, der er med noget lys i. Og lidt terninger. Ja. Det er hyggeligt. Det er skide godt. Det er sådan, det skal være. Der er lidt guldtæppe i, og lidt rød lys, og så er jeg lige for at lave sådan en skokasse her. Så ikke der kommer noget mor sko på måtten. Ja. Det er der, jeg bruger al min tid, så det må godt se lidt anstændigt ud. Det, om det er sådan noget truck og gejl, eller jeg tror også bare, det er for at gøre lidt ud af det, så ikke det bare er en gravmaskine. Når man sidder og har så mange timer, og ja, det pynter lidt. Hydrema har jeg prøvet en gang, det synes jeg ikke, det var noget ved. Komatsu har jeg kørt med, det var heller ikke rigtig noget, der ville noget. Kat har vi prøvet. Det synes jeg det heller ikke sådan helt vildt godt om. Men Volvo, det har jeg kørt med før. Det virker. Det er bare måden, man sidder på. Pladsen i kabinen, systemet med pedaleren, og det er bare lækkert. Det hele, det er gennemtænkt. Den har aldrig været på blokvognen al den tid, jeg har kørt med den. Det er, vi kører bare. Kom igen, vognmanden. Det er Jeppe. Hvad så der? Det er bare en vældig fin maskine på gummihjul, så vi kan komme rundt omkring overalt. Det udfordrende arbejde, den får, det er ikke sådan, sådan nogle standarder, bare ude pøl og jord. Og det kan godt være sådan en specialopgave at fjerne varme, og så skal vi lige ind i byen, ind i noget tæt bebygget og skifte en brønd, eller sådan et eller andet, hvor det, man ikke rigtig lige kan have en stor maskine inde. Det er altid noget forskelligt næsten, så det er lækkert. Vi graver ud til at få noget gravkasse i og noget jernplader og alt muligt, så vi kan komme ned i hullet. Jo, hvor fanden er vi hen? Jeg er så mega dårlig til at finde rundt, så vi er i Aarhus eller andet. Det er det eneste, jeg kan sige. Ja. Jeg sætter GPS'en på Tilst. Jamen, så er vi i Tilst. Lidt holdere til høreværen. Og ja, det går nok lige en solbrilleholder, men så kan man lige gøre sådan her. Whoopsie. Så kan jeg se, hvad jeg laver, når vi laver dybe huller og sådan noget. Farvel og tak. Det var en fornøjelse.